Okay. Ikke dyt. Kun et. Kun, og kun hvis du ser noget mistænkeligt. Og så kører du om ad sidevejen. Forstået, Nalle? Ja. Et dyt, hvis der kommer nogen. Jeg er helt med. Okay, aflever. Det kan sgu da ikke spores alligevel, det gamle lort. Gitte. Altså, jeg skal bruge... mit alusæt. Det er røde, der står alu på. Det ligger nede i bilen. Røde. Ja. God aften. Er det Mona Dalgaard? Ja. Jeg er Mona. Er de alene hjemme? Vi beklager at måtte forstyrre på det her tidspunkt, men det drejer sig om Jonas Dalgaard. Din søn. Han er kørt galt på landevejen ved Bjørskov. Han er hårdt. Det må være min mand, der vågnede. Han mistede øjensynlig herredømmet over bilen og kørte ind i et vejtræ med 110 km i timen. Jeg har prøvet at kontakte jer fra Ringsted sygehus. Okay. Jamen, så må vi jo hellere se at komme afsted. Os to, ikke? Ja. Hvad? Til sygehus. I kan køre med os. Nej. Det skal I tænke på. Det gør vi gerne. Det er derfor, vi er her. Det er vores erfaring, at det ikke er en god idé at køre bil i jeres tilstand. Lene er klar til at tale med jer lige om lidt. Sig han lige til, hvis der er noget. Fuck, man. Han er sgu ikke mere end 20 eller sådan noget. Fang.
finder ud af, hvad vi gør. Vi? Jeg har ikke skidt med det her at gøre. Det her, det er dig. Men hvorfor du? Hvis det ikke var for mig, så sad jeg sgu da ikke her. For altid lå du i skæfester igen. Nu går du røven, du gør. Det kan jeg altså ikke det her. Vi skal væk, vi skal væk. Hvad? Skal man trykke 0 for at komme ud? Skal du vide, hvad klokken er? Nej. Ja, dog. Du har ringet til Nalles telefonsvar. Læs besked. Mona Dalgaard. Lægen er klar til at tale med jer. Ja, dog. Kom nu, mand. Du har ringet til Nalles telefonsvar. Læg besked. Så dig og Jacob vil følge med. Ja. Ja. Nalle. Nalle, hvor er du? Det er os. Lægen venter på jer. Hvis I følger med, så står han. Er I klar? Ja. Beklager, men jeg er nødt til at være sikker på, at jeg har forstået, hvad det er, jeg siger. Altså, hvordan hjernen død? Knægten er ikke mere end 18-19 år gammel, han er sgu da hele livet foran sig. Der må sgu da være et eller andet, I kan gøre. Hjerneblødningerne, de var alt for voldsomme. Der er ingen aktivitet længere. Jonas trækker kun vejret på grund af respiratoren. Det kan sgu da ikke være rigtigt. Nej, for fanden. I kan sgu da ikke bare give op. Vel? Jeg forstår godt, at det er en svær besked. Jeg vil ønske, at jeg kunne fortælle jer noget andet. Vi skal nok gøre alt, hvad vi kan for at hjælpe jer igennem det her. Vi skal overhovedet ikke have jeres hjælp. Det kan jeg godt fortælle dig. Så jeg tror, at vi har brug for lidt tid til lige at synke det. Ja, selvfølgelig. Når I er klar, så slukker vi for respiratoren. Vi skal bare bruge jeres underskrift. Så skal vi nok tage os af resten. Ja, dog. Du har ringet til Nalles telefonsvar. Læg en besked. Fuck dig, Nalle. Tag den fucking telefon. Du kræfter det mest irriterende, jeg har. Tag den fucking telefon. Undskyld, jeg ringer her med om den. Du må ikke lægge på. Mor? Prøv at du skal sætte dig ud i bilen, og så skal du køre til Ringsted sygehus. Du skal komme og hente mig. Mor, du... Frank. Hvad? Slip.
en død dreng foran dig, mand. Og du er bare pisse ham, han er lige glad. Hvor kæft, du vil rulle din mor for en blåmand, og så går du totalt selvsvind, fordi det ligger inde i et råd, vi kender ingen hospitalse. Okay, det er nærmest. Er alt i orden? Ja. Jeg skal bare lige... Ja. Nalle, ved du hvad, jeg er skide ligeglad med, hvor hundet ikke virkede. Jeg er skide ligeglad med, hvor længe du ventede. Du er bare på vej lige nu. Nalle! Hun kommer. Okay. Ja. Så nu går vi ned og skriver under, så kan vi gå. Hvad? Jeg siger, Nalle er på vej, så nu går vi ned og skriver under, så kan vi gå. Skru under på, at vi kan slukke respiratoren. Hvad fanden snakker du om? Det er det, de vil have, vi skal gøre. Er du blevet sindssyg? Har du tænkt dig at slå ham ihjel? Du kender ham jo ikke engang. Frank, han er allerede død, ikke? Hans hjerne fungerer slet ikke. Han er en fucking grøntsag. Der er ikke noget derinde. Nej. Frank, hvad kan du ikke? Det her, det er vores eneste chance for at komme væk herfra. Nej, fandme nej! Hvad fanden da? Det er ikke vores beslutning, Gitte. For helvede, mand. Er du sindssyg? Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Jeg gør det ikke. Du gør det ikke? Nej. Fint. Fint. Så ringer vi og melder os selv. Hvad gør vi? Vi ringer og melder os selv. Hvad var det, din kontaktperson hed? Hvad laver man nu? Gider du godt at slippe? Gider du godt at slippe den fucking telefon? Gider du godt at slippe mig? Jakob, det er i orden at være vred, men det ændrer ikke på, at Jonas er død. Det er en svær tid, I går med nu. Men I virker utrolig stærke. Jeg håber og tror på, at I klarer den. Og I har fået sagt ordentligt farvel. Ja. Nej. Hun har ikke. Hvad er? Nej. Det har der ikke. Ikke ordentligt. Jeg har sagt farvel. Du kommer til at fortryde den dag, hvis ikke du gør det nu. Det er okay. Jeg skal ikke ned til rum igen. Jeg tror, det er en rigtig god idé, hvis du gør det her færdigt. Ved du hvad? Jeg går med dig ned. En god idé.
Jeg var faktisk lige inde og tjekke, om I stadig var der i huset. Og så så jeg, at... Ja, jeg fandt faktisk nogle smykker. Den er god nok. De er voldægte. Se. Superægte. De var ægte. Han er bare kæftet.